Vi spiller FIFA. Du ved, dit yndlingsspil. Må jeg være med? Nej, man kan kun spille 2. Fuck det, mand. Hey Konstantin, synes du ikke, vi har været lidt ondt mod Mark? Det ved jeg sgu ikke. Hvad mener du? Ja, som dengang vi... Ha. Videnskab. Taber. Hey, har min bror ikke været væk i lang tid? Jo, det har han. Måske skulle prøve at ringe til. Ja, det synes jeg også. Hallo? Hey bror mand. Hvor er du? Jeg er i skoven. Skal vi komme og hente dig? Nej, jeg skal bare lade mig være. Han er på. Ja, lad os køre. Prøv at høre, Mark. Mig og Ono, vi har tænkt over det. Og fundet ud af, hvor onde og douchey vi har været mod det. Mig og Ono, vi er rigtig ked af det. Og vi vil høre, om du kunne tilgive os. Ja, det er rigtigt. Jo, jeg kan måske godt give det et forsøg, altså. Det var min bror, og du er hans bedste ven. Jamen, skal du så ikke til ham og hygge og spille noget FIFA? Jo, jeg har Bastogne.